Yes, jeg vil som administrerende direktør byde jer alle sammen velkommen til det her hastemøde, og jeg er super glad for, at I så hurtigt kunne melde tilbage og komme ind. Vi har fået de her påstande på os omkring børnearbejde, og jeg vil som administrerende direktør tage det fulde ansvar for de her rygter. Jeg vil på vegne af virksomheden sige til jer alle, at der har aldrig været udført børnearbejde i virksomheden, og det synes jeg simpelthen, at vi skal gå ud og tage den dybeste afstand fra. Jeg er som sagt rigtig ked af, at vi lige pludselig ikke længere kan hjælpe andre mennesker, uden at vi bliver beskyldt for børnearbejde. Så jeg foretrækker, at vi selvfølgelig melder det her ud i pressen, at det er en misforståelse. Vi har prøvet at hjælpe en flok kollegaer, som egentlig bare har haft deres børn med på arbejde for at vise virksomheden godt frem. Yes. Jeg vil som økonomileder sige, at jeg synes, at det er jo selvfølgelig rigtig ærgerligt, at vi er kommet i den her shitstorm. Det betyder rigtig, rigtig meget for vores økonomi. Folk er simpelthen begyndt at lade være med at handle værs, og det kan tydeligt ses på bundlinjen. Så vores økonomi er rigtig faldende set over det sidste stykke tid, og det er selvfølgelig dybt beklageligt. Så det skal vi have gjort noget ved. Yes. Og som salgschef har jeg også oplevet det sidste stykke tid, hvor jeg har været ude og selvfølgelig prøve at sælge vores produkt, de her cykler, at kunderne simpelthen ikke har tillid til os længere, fordi vi har fået det her på os omkring børnearbejde nede ved vores produktion i Asien. Så jeg synes selvfølgelig også, at vi skal gå ud og beklage det og benægte i pressen. Det har ikke fundet sted, så vi selvfølgelig hurtigst muligt kan komme tilbage på rette spor. Jeg synes, vi selvfølgelig skal gå ud og fortælle sandheden, som den administrerende direktør sagde før. Det er tale om en misforståelse. Og som indkøbsleder vil jeg selvfølgelig også sige, at i den her shitstorm har jeg valgt at skære ned på vores indkøb af produkter, eller på vores produktion selvfølgelig, fordi vi ikke længere lige så hurtigt får omsat vores varer. Så der er gang i en længere proces, som vi selvfølgelig hurtigt skal have lavet om på, så vi hurtigt kommer tilbage på samme spor. Yes. Jeg synes, at det er nogle rigtig fine input, I er kommet med alle tre. Jeg vil selvfølgelig også sige, at lige pt. Flyver der en masse rygter på de sociale medier, hvor vi er kommet i rigtig hård modvind, som vi også selv har snakket om omkring det her børnearbejde. Det synes jeg selvfølgelig, vi skal prøve at se, om vi kan vende til noget positivt. Eventuelt prøve at henvise folk til at kigge ind på vores hjemmeside, som selvfølgelig også beviser, at vi er en troværdig virksomhed. Og ikke nok med det, så er vi selvfølgelig også blevet udsat for den her kritik omkring, at vi har brugt hormon- eller kræftfremkaldende stoffer. Det synes jeg selvfølgelig, at vi skal benægte, sige, at det ikke har fundet sted. Jeg synes, det vil være rigtig ærgerligt for virksomhedens omdømme, hvis vi skal få sådan noget her på os. Vi vil få et rigtig dårligt ry på markedet, og det vil gå endnu hårdere ud over os, end hvis vi tilstod. Desuden tror jeg også, at det vil have rigtig svært ved at bevise, at det her har fundet sted. Så lige nu synes jeg, at det er vigtigt, at vi står sammen. Jeg lytter selvfølgelig til, hvad den administrerende direktør har at sige.
Jeg synes bare, det ville være rigtig, rigtig ærgerligt at lyve omkring ting, der er sket. Jeg ved, det vil gøre rigtig ondt for virksomheden, på virksomhedens vegne og anerkende, at vi har lavet en fejl. Men de her beviser, som er imod os, er desværre sande. Der er folk, der har bekræftet, at det har fundet sted. Derfor er vi selvfølgelig også nødt til at skære ned i vores årlige budget. Så jeg synes simpelthen, at jeg skal sætte mig ned med mine folk i økonomiafdelingen og lave et nyt budget, som er mere retvisende af vores omsætning, hvor jeg selvfølgelig har valgt at tage højde for den her shitstorm, vi har været igennem. Som salgschef vil jeg selvfølgelig også sige, at for at vores salg skal kunne komme ordentligt op i omdrejning igen, synes jeg, at vi skal holde os til økonomilederens plan om at erkende, at vi har lavet den her fejl, og den vil vi selvfølgelig prøve at få rettet op på. Mit forslag er, at vi skal tilbyde helt nye cykelhåndtag gratis til alle dem, som har købt cykler i perioden fra 2. marts til 20. april, hvor de her kræftfremkaldende stoffer skulle have fundet sted i vores cykelhåndtag. Så vi lige pludselig får afkræftet de her rygter, hvor vi bekender, at det har fundet sted, og vi selvfølgelig vil rette op på det ved at give nye og gratis cykelhåndtag. Som indkøbsleder vil jeg sige, at jeg synes, vi skal gå ud og investere i nogle bedre cykelhåndtag, så vi ikke udsætter vores kunder for det samme igen. Altså at der kan være mulighed for, at der er de her kræftfremkaldende stoffer. Jeg synes jo, ligesom de andre har sagt, vi skal anerkende, at vi har lavet den her fejl, så vi ikke mister vores kunder. Vores salg og økonomi går jo ikke særlig godt, kan vi alle sammen blive enige om, og det gør det bestemt heller ikke på indkøbsafdelingen. Jeg vil som administrerende direktør tage til efterretning de ting, jeg har sagt. Jeg er selvfølgelig blevet bevidst om, at det nok er bedre at gå til bekendelse, nu når det har fundet sted. Derfor synes jeg, at vi selvfølgelig skal holde fast i vores CSR værdier, som viser, at vi er en rigtig stærk virksomhed. Og jeg synes simpelthen, at vi skal prøve nu at se, om vi ikke kan vinde tilliden tilbage fra vores kunder. Så hvis I alle tre er med på det, så synes jeg derimod, at vi skal prøve at fortælle vores kunder, at vi er rigtig kede af den her situation, vi er havnet i, og derfor vil vi give dem et måneds tilbud, hvor de kan få 20% på alle vores cykler. Hvis der ikke er nogen af jer, der er uenige, så synes jeg, at det er den strategi, vi skal tage med videre til vores store pressekonference med medierne. Og på vegne af os alle tre er vi fuldt ud enige med, hvad den administrerende direktør har lagt af strategi, så det er det, vi går videre med.